Yes. Yes, 7. B, nu står vi her i Gudenåens udspring. Og Gudenåens udspring, det ligger midt på den jyske højderyg. Og den jyske højderyg, det er jo det højeste sted langs med den jyske eller halvø. Altså det er her, hvor vi har højeste punkt, hvis vi ser på kysten i en side og kysten i den anden side. Og det er også her, hvor at langt størstedelen af de større åer i Danmark, de springer ud, det er langs den jyske højderyg. Så det er både her, hvor Gudenåens udspring er, men også ikke så langt herfra, hvor at Skjernåens udspring er. Så både den ene, hvor den kører ud i Østersøen, men også den anden, hvor den kører ud i Vesterhavet. Og her, fordi der er et forskel i landskabet, hvor at der lige pludselig er, hvor der er en bakke, kan man kalde det, og for neden af sådan en bakke her, så når grundvandet ligger så højt, som det gør, så kommer det så, springer det så ud i bunden af det. Hvilket gør, at vi ser her, at der lige pludselig springer grundvand op fra undergrunden. Og det er det, der ligesom danner størstedelen af vores åer, eller alle vores vandløb, det er grundvand, der pipler op. Og det er jo ikke kun det her, der gør, at der skaber Gudenåen længere nede i systemet. Altså Gudenåen er jo ret stor, når vi kommer ned til Randers for eksempel. Der er jo flere kilder langs med vejen, som stille og roligt tilføjer til den her mængde vand her. Men det her, det er starten af det. Det er længst inde i højde ind mod midten af Jylland, hvor den springer ud. Så det her, det er et tegn på, at grundvandet kommer op igen. Så når grundvandet endelig falder, når regnen falder, så kommer det selvfølgelig op igen på et eller andet tidspunkt, fordi det kan ikke blive ved med at regne, og så bliver vi ved med at lægge sig vand på vand på vand. Så det kommer tilbage igen i det her vandets kredsløb. Så det, I ser her, det er simpelthen en kilde, en reel kilde. Så alle de her eksempler, I har været rundt at finde, det er eksempler på, hvor grundvandet har kommet fra et eller andet sted af. Så der er også et udspring fra Højen Å for eksempel, og fra Mølholm Å, som højst sandsynligt mange af jer har været ude at se. Og det her, det er blandt andet en af de her kilder, en af de her udspring, som danner de her åløb. Ja.